Vi er tilbage i spillet Alle Elsker, og vi ved at løbe tør for idéer, så derfor så skal vi til at have grise i den her episode. Benny, han har glædet sig mere end nogle andre, fordi der er ikke noget bedre end grise og baller. De dammesvin. Dammesvin, ikke? Det er det, vi bedst kan lide. Det er dammesvin. Ja. Yeah. Nu skal jeg lige se, folder det her så ud? Nej, det var foldet ud. Og jeg har næsten, altså vi kan sgu sige med samme, vi har filmet direkte fra sidste episode af, så jeg har ikke, vi har ikke læst nogen comments, vi har ikke gjort noget som helst. Åh nej, det glemte vi sgu da. Piss, sorry. Det er jeg sgu da ked af. Og det er bare lige informere folk om det, hvis du tænker. Det er du godt forstå. Men det snakker ikke om sidst, men det er fordi, det er filmet den samme dag. Jeg har også næsten tømt Mark 26 for baller nu. Er den helt tom, men vi har også sat sovmaskinen i gang dernede igen. Ja, men jeg er næsten tom, sagde jeg. Den er ikke tom endnu. Og så har vi fået høstet den der også, og lavet handballer på den, og der har Benny også lidt, han skal nå det her, hvis han har lyst til det. Men du kan jo gå op og se, hvor mange der er stablet oven på den anden. Ja, vi har jo lavet en lille stak herovre jo. Benny har og lavet... Når du ser den stak der, så skal du, skal du også tænke på, at der står en helt stak mere nede ved grisen også. Det er rigtigt. Vi har 5 stak i alt, kan jeg se, indtil videre. Ja. Heroppe af småting. Kæft, hvor er det flot, den roptager der, når den kører, mand. For satan. Lidelig er det, du. Sekundær, ikke lidelig og sådan noget, altså. Kører det, for satan. Nu bakker den ud i marken. Oh. Hvad fuck laver den? Hvad fanden laver den? Hvad fanden er det, laver man? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er dumme svin. Hvad sker der? Hvorfor sidder der egentlig dæk der? Det har jeg altid undret mig. Men det er i hvert fald de handballer, vi har indtil videre. Dem skal vi selvfølgelig bruge til vores grise. Og meget på det, så skal vi bruge en del ting. Vi skal først og fremmest skal vi bruge sådan en motherfucker her. Vi skal købe det dyreste, fordi vi er stinkende rige, så den kører vi selvfølgelig med. Ja, hvad er det? Front twin wheels. Ja, ja. Rim color, orange, bye. Yes, 200. Så skal vi have en gaffel også til at tage fat i handballer med. Og der ved jeg ikke, kan man bruge sådan en her? En silage, fuck. Jeg ved ikke, er der overhovedet nogen grund til at dumpe de sidste, jeg har på her? Nej, der er jo mark mere, Benny. Er der mark mere? Vi skal have en lille bitte traktor. En helt lille en. Den må meget gerne. Fordi at den skal bruges derop. Rim color. Fuck, hvorfor kan man ikke vælge farver på sit pis, altså? Godt. Hvad skal vi mere bruge? Vi har stable. Vi skal bruge transportbånd også. Det er altid det mest nederen at få det op af. Select, by yes, ok, by yes, ok, by yes, ok, by yes. Og når det er gjort, Benny, så skal vi også have en... En ok, by yes, ok, by. En ok, by, en ok, by. Du er syg, dit lov, du er syg. Ja, yeah. Yes, ok, bye. Ok, bye, yes, ok, bye, yes, ok, bye, boom. Og så skal vi have en vandtank, og den ved jeg ikke engang, er det noget andet, eller det er det bye, select, yes, ok, bye, yes. Ja. Og så skal vi op til de fucking forward, eller grise der. Damn svin. Kan jeg visit grisfarm? Det kan jeg. Skide lækkert. Det er her, vi er. Det kan jeg. Og der har du sat nogle baller i. Det er godt lavet, Benny, det der. Jeg kører et læs mere, for jeg har fyldt. Det er det forkerte sted, du har sat dem af, men det gør ikke noget. Det prøver jeg. Jeg sagde, er lige meget, hvor dommeren? Ja, sagde du. Så er der ikke noget. Ej, jeg sagde det. Forkert sted. Nej, nu andre er det forkert sted. Det kan jeg huske. Du har sat dem der, hvor grisens skydning er. Nå. Jeg tror ikke, der skulle være noget der. Nej, men det jeg ved ikke lige, hvorfor fanden det er så. Tænker, men den vej, der skal lige vende sådan, så vi kan tanke. Det er skide godt. Pisse fedt. Og skal vi også have noget lys, ikke? Fordi vi gider ikke, når vi går herop og holder grise, så ikke kan se en fucking skid. Vel, det er der ikke nogen mennesker, der bryder sig om. Der er kun én ting at sige til det, og det er yes, ok, bye, ikke? Altså. Ok, bye. Skide godt. Så herover der skal vi putte... Er det grisenes... Det er grisenes halm, der skal i herovre. Det er lidt mere kompliceret. Der kan vi ikke sætte noget lys, der er åbenbart ikke plads til. Fuck mig, når man lige skal tabe igennem det hele, og bare sådan, fucking mareridt, altså. Jeg går ud af min traktor, så. Jeg kommer op til dig lige om lidt, okay? Okay, så kommer jeg. Jeg kommer op nu, okay? Hvor er du henne, din skøre stive banan? Her skal vi læse mad af. Her skal alle de der transportbånd stå. Her kan det ikke være. Og derovre, hvor vandtanken står, der har jeg lige sat den. Der skal vi have vand til dem. Men her, på den side herover ved laden, kan du se, der er sådan en lade herovre. Jeg skal dumme derovre, eller hvad? Ja. Herinde i laden må du gerne sætte det, hvis du kan det. Det er snævert. Ja, sådan er livet. Det er en mærkelig grund til, at den er baller opsamlet. Den kan ikke rigtig lukke. Jo snæver, jo bedre. Er det ikke det, man plejer at sige, Mr. Bernie?
Men de må ikke stå sådan, så jeg skal kunne komme til at køre ind med en vogn imellem laden og hegnet. For helvede, hvor er du besværlig, altså. Ja, medie, er multimediedesigner, men jeg kan ikke finde ud af at parkere den vogn her. Det er simpelthen ikke intelligent. Det kalder mig Peter, du skal ikke. Ja, nej, det ser jeg heller ikke. Jeg siger bare, han kan så mange andre ting. Som ikke inkluderer computerspil. Og han kan så meget andet. Han kan køre en server og skifte harddisk hele dagen. Det kunne egentlig være, at vi skulle have en lastbil over til... Jeg tror, vi skal have en lastbil op til, til shoppen. Jeg skal nok selv sende det op. Jeg kommer op med vores... Ja, det er bare... Jeg skal bare sige, der er ikke meget plads at arbejde på op i den lade der. Så der er ikke meget plads. Jeg må sige så, hvis du sætter det forkert, så skubber det bare helvedes til min... Jeg har stor, meget, meget, meget stor gummigød, jeg kom med nu, ikke? Ja. Hvorfor kan den ikke engang køre op ad et fucking bjergside, mand? Kør nu til! Jeg skulle da ikke købe den her store version med ekstra hjul, for den bare skal ligge og sjaske op af sådan en bjerg her. Jeg kan godt se, at det er måske ikke helt optimalt sted, jeg har sat det andet der, fordi det... Kommer der gødning derinde nu? Nej, det er ikke så meget det. Det er bare mere, jeg kan ikke, jeg ved ikke, hvordan jeg skal samle det op med den her. Det der lille far kommer og hjælper dig. Kom, du skubber den ind i mig, eller? Kom og kraftedme med at pløje dig ned, du. Din lille bøsegespens. Hvad er det, du laver? Hvad er det, du laver? Nå, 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 nå. Så. Jeg kan ikke helt se, hvad der sker. Kan du ikke lige rykke dig lidt? For helvede. Så værsgo, ikke? Jamen tak, ja. Der kan du ikke lige, der sidder en klemme her. Jeg ved ikke lige, hvad fanden den... Ja, det er der. Du skal ikke have brok dig, vel? Altså. Du gør det, du har droppet lige op ved siden af et træ, som jeg ikke rigtig kom til. Altså, hvis skyld er det, vi gør det her, ikke? Bare sagt, hvor jeg skulle have sat det. For alle de der handballer, for at blive fjeset, mand. Jeg fik kun én ud derindfra. Men han kan så meget andet. Man kan føle sig fri og lave server for ni. Peter! Kroppen er større end verden. Jeg ved det ikke, altså. Peter har bare sådan en krigerkrop. Vi har tit snakket om, at Peter han er ikke god til spil. Men det er fordi, at han er ikke så motorisk. Han er mere sådan en slags krigertype der, ikke? Hvad er der sker? Det var bare, at du snakker om på tidspunkt, hvis det var middelalder. At Peter's gener i middelalderen var super praktiske, fordi Peter er meget stor mand. Og dengang, der brugte man store mænd til at svinge frådene med sådan en hammer, eller en økse, for ligesom at nakke nogle foes, ikke også? Og det var Peter perfekt til, fordi han er jo stor og kraftig mand, så han kan jo fandme flå folk i smadret, ikke? Men det der med at lave... Det der med at lave potter og sådan noget, og reagere, det var Peter ikke så god til. Det, men altså, må det ikke blive? Lave potter? Ja, altså lave potter, lære potter og sådan noget, ikke? Det var ikke helt sådan, jeg husker, du nævnte det, men ja. Ej, det lød sjovt, da jeg sagde det første gang, men jeg kan sgu ikke huske, hvad det var. Der var noget med sådan, ja, det er så vidt i royaler, så der. Og Peter, ja. Han er bare sådan kriger, der løfter tunge ting og alt. Og froder munden og en kæmpe økse og sådan noget. Nu fik jeg dem derud derindefra, om ikke andet, ikke? Du fik dem ud af ballerne. Hvor fuck har du sendt dem ind derovre fra, mand? Det var sgu da derovre, du bad mig om at sætte dem. Jeg bad dig om at sætte dem inde i ladet. Jeg satte dem herinde. Ja, der kan jeg fandme ikke mase mig ind der, altså. Nå, nå! Dublius. Du var på spørgdagen for helvede, der flytter, mand. Shit. Hva? Der var en skør kæling, der gik ud foran. Og hvad har du ellers lavet her til nytår, Benny? Jeg har været syg. Spørger dig om det hele tiden. Jeg har været fucking syg, mand. Jeg er syg. Fanden står vores rosomaskine derfor. Har du, er det også dig, der smidt den? Ja, den har også bare smidt i hjørnet. Hvor fanden du smider ting for, Benny? Fordi jeg skal ikke bruge det mere. Det var bare ind i hjørnet med det lort, ikke? Altså. Vi skal ikke plads, altså der er ikke mere plads deroppe, altså. Jeg kan da se plads herfra. Den, er, den ruinerer os den på en god måde. Den savner en partner. Den er ensom, ikke? Det er en ensom emel. Ja, og jeg vil gerne have malet alle traktorerne i en anden farve, ikke? Og det er også pisse dyrt, ikke? Er du ved at styre på ballerne deroppe, skat? Ja, jeg har snart samlet dem alle sammen op. Værktøjet? Yes, vi skal bruge en masse ting for at have grise. Så skal man bruge sten, der kan sprede strå. Og vi skal bruge... den tager simpelthen, man putter handballet i sådan en vogn, og så bliver det flænset og skudt ud på marken i sådan en strå. Hvad er det, grisene giver? De formerer sig bare. Nej, de formerer sig bare, og så kan man sælge grisene. Okay. Skal jeg rykke den for dem, fru? Rykke hvad? Det er fordi, jeg holder i vejen med traktoren midt ude på vejen. Nå. Jeg er psykopat.
Hvad fanden er Rohans fyldt, eller hvad? Jeg tror det. Slap nu af, mand. Hvordan du ser ud, når du sidder og kører, mand. Du er syg, og nu syger mere, mand. Rohans er... Hvad for noget? Rohans er fyldt. Jamen, jeg kan ikke gøre noget, Benny. Jeg er travlt, jo. Rohans er fyldt, Gex. Skal vi ikke til at tage den grønne lastbil frem, eller hvad? Du bare sgu nødt til den røde, er i gang med at lave trafikprop. Gør også bunke endnu større. Vil du have roerne op til grisene, eller hvad? Ja, roerne skal faktisk op til grisene, men de skal ikke derop endnu, fordi vi har ikke gjort klar. Vi har ikke gjort klar til, at der kommer noget derop endnu. Det var sådan en traktor, der er fat. Det var så travlt, det er så travlt her på gården, Mr. Batty. Det er travlt på gården. Det er så travlt på gården, at julen er der. Sjovt. Hej, Mr. Batty. Det går noget hurtigere derhen, hvis jeg skulle køre den lille lorttraktor op. Den der lille lorttraktor, den kan kun køre 30 km i timen. Men Benny, der er nogen, der siger, at du skal sige noget mere. Så derfor så vil jeg simpelthen lade resten af episoden gå til dig. Ja. Så jeg er på vej op til shoppen her nu, ikke? Mm. Med en traktor. Mm. Ja. Der er jeg på vej op nu. Okay. Og det er... kommer lige op på 73 km i timen. Ellers ligger den meget stabil på 72 km i timen, vil jeg sige, så... Nå. Ja, der er ikke nogen trafikprop overhovedet. Ja. Hold da kæft, der er meget lort heroppe. Niels. Vi skal bruge det meste af det, altså. Godt, det er den, der skal vi bruge til jer, der ikke ved, der skal grise høre strå. Og derfor skal man have sådan en stråspreder her. Jeg ved ikke engang, om jeg har tændt den. Hvorfor skal der være så mange vogne? Du har købt 5 af de små grønne der. Jamen det er fordi, vi skal have alle de der forskellige afgrøder hernede jo. Kan jeg lave sådan en tog af dem? Yes. På, hvis du er mand for det, og sætte dem sammen. Det er sgu nok ikke. Det skal du ikke sige, Benny. Du er ikke handicappet. Du er sgu sød nok. Ej, jeg kan fandme ikke finde ud af sådan noget vognpis. Det er derfor, vi har valgt den her, eller jeg har valgt den her store maskine. Det er fordi, den kan magte 6 baller på en gang. Lidt ligesom en god trekant. Okay. Ej, det er et P-Dog moment, det her. Peter kan sidde og se med, så hvad fanden laver du her? Og men så går ind og siger, hvordan fanden er det så, man får den her til det i? Så skyder den handballerne ud derinde, og så bliver det til strå, som de ligger på. Så, nu. Skide godt, så nu har grisene strå. Nu skal de så bare bruge alle de der forskellige slags mad. Og som vi ikke har endnu. Men jeg kommer lige over til shoppen med den der store transportdims der, så kan vi flytte alt det lort op på den. Faktisk, jeg har fået 3 vogne på hinanden nu. Har du det? Ja. Nå! Og så skal de bare på den store vogn, og så er det bare altså, en højere enhed, der finder sted her, altså. Ja, okay, måske lige. Lige bare som nok. Kører sgu i togbanen hjem. Togbanen? Ja, jeg tager bare togbanebroen. Det kan være, der er nogen, der sidder og tænker, at jeg måske ikke har jakkesæt på i dag, og jeg bare sidder i en hvid t-shirt. Men det gør jeg faktisk ikke. Det er faktisk en hvid skjort. Så ingen grund til, altså no hate. Der er ingen grund til hate der, vel? Men du skal sige noget mere end bare ja og no. Men det er fordi, jeg sidder virkelig koncentrerer mig, at jeg er på den sidste vogn nu. Seriøst, har du fået sat dem alle sammen på? Ja, jeg glæder mig sygt meget til. Jeg mangler kun én vogn nu, så jeg har 5 fucking vogn på. Hvordan fuck har du fået dem på? Så hurtigt. Du er sygt stadig, jo. Du er stadig. Jeg har spillet det lidt, altså i noget tid, ikke? Altså. Du ved at blive skilled. Så lige så snart det passer lige med, at den her serie sæson er slut af Farming Sim, så kommer den nye Farming Sim. Så bare så, yeah! Hold da kæft, mand! Nej, for helvede! Der har man aldrig. Nå, nu kørte jeg galt. Jeg bliver simpelthen så chokeret. Er du klar, Gags? Ja! Så kører toget fandme mig. Ja, det er smukt, det her, mand. Men inden du smutter, kan du så ikke lige hægte vognkæden deraf, og så komme over og hjælpe mig med at få alle de her transportbånd op på? Okay, godt. Jeg stiller mig lige på vejen her, ikke? I don't give a shit. Ja. Oh, no. Nej. Du skal nok back up i det der tilfælde. Ja, jeg tror sgu også. Nej, okay, fair nok. Så jeg skulle race, hva'? Jeg kan ikke komme længere end det her til, mand. Satans. Ja, du er tung i røven, eller hvad? Nej, min hjul er ikke bred nok til at kunne komme op. Det kan jeg sige. Ja. Det går langsomt. Jeg skal nok dreje lidt, så du også kan være der. Altså, rolig nu, ikke? Altså, kom, lad mig nu komme med her, ikke? Altså. Det kunne faktisk seriøst lade sig gøre, det her. Jeg ved ikke, om den falder af, den her.
Skal jeg lige skubbe den ind? Jeg tror ikke, du skal have en gaffetrop. Nej, det har vi ikke nu af. Skal jeg købe sådan en lille lort herop til? Vi skal også have vandtanken med. Det er lige før, vi kunne tage den med nu her. Vandtanken? Ja. Jeg vil have den der vandtanken der også. Mindste loader, man kan få. Det er sådan en bobcat. Jamen, jeg har faktisk... Da jeg spillede med de gamle der, der lavede en battle med dem her blandt andet. Nej. Vi kan godt lave sådan en battle-episode, hvor vi bare stinkende rige, og så bare køber af mulig shit. Ja, det gør jeg, når vi ved, hvad er big money der, så. Mm. Bare lægge den på tværs, det er også fint, så skal jeg bare passe på, hvad jeg kører. Ja, ja, my man. Sådan der. Nå, du ikke lige, at den er med, eller hvad? Ja. Det er bare, du kan smide den ovenpå et eller andet sted, så de bare ligger og rasler rundt derop. Altså, jeg vil gerne give dig ret i, det er pissvært med den der, fordi den er så lille bakkelvogn. Den er ikke super god til sådan præcisionspis der, den sgu ikke. Det kan være, du kan få den op i kurven der. Det er det, jeg tænkte lidt på. Jeg er bange for, at komme til at skubbe den anden ned. Kan I få den der? Yeah! Sådan der. Så? Ja. Jeg ved ikke, jeg skal prøve at sige med den sidste bagpå, men jeg ved ikke. Bare smid den der op også, mand. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg vil godt få dem ned igen. Vi har den der syge loader der, den store. Tjena, tjena, Benny. Tjena, så, tjena. Du skal lige blive din gaffel. Du skal lægge din gaffel ned. Din gaffel er ikke lige sådan der. Så ind og så tjena, du røven, ja. Ja, og så op med mig. Op på bordet. Kom så, Benny, beskidte luder. Ja, sådan der. Lidt højere, lidt højere. Åh, sjov. Sæt mig. Sæt mig ned. Skal I så på det der dæk der? Hvis det bliver stående der, så er det eddermame utroligt. Altså, den hænger derop. Lad os prøve at køre. Jeg tager futtoget herovre, ikke? Jeg sætter cruise control til 10. Gør det. Den der vandtank, den må vi hente på et andet tidspunkt. Ja, alle de her vogne, vil du bare op til grisefarmen, eller hvad? Nej, de skal faktisk ned på den plads, hvor vi har læst handballerne af også. Vi skal læse hver... Korntyperne, eller hvad? Ja, vi skal læse hver vogn med en forskellig ingrediens. Eller en forskellig korntype. Ja. Hvorfor skal der være tre i bilerne, når jeg skal forbi med det læs her? Skal der selvfølgelig være tre i bilen, det er jo klart. Rund nu. Nå. Var det vel helt pisse, eller hvad? Der var lige en idiot, der lige kom kørende fra en sidevej, lige at banke til det båndene der. Det er da ikke rart, hva'? Kan jeg få det bånd af ved at hoppe op og så? Ej, okay, det kan man ikke. Man skal have den der. Jeg skal have fat i min store. Hævde! Åh, Christian Basser. Så skal lige have noget mere strøgelse der, eller hvad? Det er ikke det, jeg gik ind i. Den her gik ind i. Nej, det skal ikke. Det her, vi skulle have haft en gaffel eller sådan en krog, man kunne tage fat i ting med. Dårlige ting der, eller hvad? Nej, den der, vi har den der kæmpe store loader der. Det kunne være rart, hvis vi havde noget, vi kunne tage fat i de der tools med at få dem ned af vognen. Mm. Nu må jeg bare loste hele ned. Så. Smadre bare ned. Hvad? Så er det nede. Don't destroy. Hvad er det, du udlægger? Det udlægger ikke noget. Jeg skal bare have det her lort ned af... Af vognen, ikke, skatter? Så gå nu ned. Kom nu ned. Ej, den sidder godt fast, den der. Du kysste den der, du lagde op på toppen der. Hello, Mr. Bunny. It's very nice to meet you. Kommer lige op med vandtanken til dem. Hvad er det søde, der er dem? De er en... Vidste du egentlig godt, man kan købe en titel i Skotland? Det er, man kan købe mange titler overalt. Det er fordi, at hvis man køber et stykke af skotsk jord... Så kan du blive sådan en hertug og baron. Så kan du faktisk blive lord. Fordi du ejer en del af Skotland. Yes. Og jeg har faktisk lidt overvejet at købe en del af Skotland, så jeg kan blive, så jeg kan kalde lord. Yes. Så kan man skrive ind til, så kan man skrive til staten. Og så skal altså, de faktisk skrive lord på ens post. Hvis jeg husker rigtigt, så har Peter faktisk aldrig gjort det. Er han det? Er han lord? Ja, han er lord. Er han det? Men han har aldrig reklameret med det eller noget? Ja, det er lidt old news. Jeg skal være lord. Altså, jeg køber det der fucking stykke i Skotland. Det koster været 500 kroner eller sådan noget. For sådan et stykke jord i Skotland. Så, ja. Så kan man få Post Danmark og alle til at skrive lord for ens navn. Lord Philip. Lord Philip Madsen. Nå, nå! Eneste YouTuber, mand. Hvad så? Så jeg går ud af min traktor og vej.
Det ser rigtig godt ud. Det er vores fire. Se det mange gange, og se det flere gange tæt på, og så langt fra. I næste episode, der vil mig og Benny, fuck, der vil mig og Benny begynde at få grisen til at fungere, det vil sige, vi vil fodre dem, vi vil yes. klappe dem på røven, vi vil måske voldtage nogle af dem, men det skue her. Benny, han er overlevet. Pres deres baller. Pres deres baller hardcore, indtil de giver mælk. Ja. Indtil der sker noget i hvert fald. I må have det fantastisk. Husk at skrive, hvad I synes, vi skal lave nede i kommentarfeltet. Og så må I bare have fuldstændig fantastisk. Jeg håber, I nyder farming lige så meget, som mig og Benny gør. Mig og Benny, vi tænker ikke på andet, når vi står op. En farming, farming og farming. Hele dagen. Hver eneste dag. Men nu skal jeg sige, kontinuerligt. Vi skal sove. Kan I have det fantastisk. Vi ses.